Bakterier i og på din krop. Bakterier er encellede mikroorganismer, der formerer sig via deling. Bakterier har en cellevæg, der gør dem meget robuste over for påvirkning udefra. Bakterier findes overalt udenpå og inde i kroppen. Næsten alle bakterier er harmløse. Nogle er til gavn, andre er decideret farlige. Jo større grupper de er i, jo farligere er de, da de vil være svære at bekæmpe. Hver dag er der bakterier, der forsøger at gøre skade på dig, men heldigvis er vi mennesker udstyret med et immunforsvar, der bekæmper disse. Vi har undersøgt bakteriemængden forskellige steder på kroppen og forskellige steder, vi er i kontakt med hver dag. Jeg har undersøgt følgende steder: vandposten på skolen, en bordkant i et klasselokale, døråbner ind til gymnasiet, home-knappen på en elevs telefon, en elevs forhud, en elevs skede, en elevs pande, kanten på toilettet og mellem tæerne på en elev. Vores forsøg gik i al sin enkelhed ud på, at vi placerede nogle PT-skåle inde i klasselokalet og ude i fællesområdet. Og herefter tog vi låget af dem og lod dem stå med forskellige tidsintervaller. De data, vi fik fra forsøget, satte vi ind i Excel og lavede en lineær regression. Og på graferne kan man se udviklingen i, hvor mange bakterier, der lander i skålen, ud fra tiden, den er åben. Og hvis man kigger på de her to grafer, så kan man se, at der lander væsentligt flere bakterier inde i klassen, end der gør ude i fællesområdet. Og det tyder på, at der er mange flere bakterier i luften inde i lokalet, end ude i fællesområdet i B-fløjen. Udover graferne skulle vi også beregne, hvor mange bakterier, der lander per kvadratmeter per time. Og til det skal vi bruge arealet af PT-skålen, som vi har beregnet til 0,002124 kvadratmeter. Og desuden så skal vi vide, hvor mange bakterier, der lander i PT-skålen per time. Når vi kender de her to tal, så er det sådan set bare at dividere dem med hinanden. Så det vil sige, at vi dividerer antal kolonier per time med arealet af PT-skålen i kvadratmeter. Og så får vi enheden antal kolonier per kvadratmeter per time. Og igen kan vi se, at inde i klasselokalet fik vi et væsentligt højere tal, end vi gjorde ude i fællesområdet. Og inde i klasselokalet fik vi 2.803 bakterier per kvadratmeter per time, og ude i fællesområdet fik vi 1.270 bakterier per kvadratmeter per time. Og det tyder på, at luften er mere forurenet inde i klasselokalet, end den er ude i fællesområdet, som jeg også tidligere sagde. Hvis vi i dette forsøg havde valgt at sætte pladen på højkant, tror vi ikke, det ville have ændret det store, da bakterier bevæger sig frit rundt i luften. Hvis man skulle undgå, at forsøget blev forurenet med bakterier fra luften, ville man ikke kunne udregne, hvor mange bakterier der var i luften. Derfor tror vi ikke, det havde været nogen fordel at opstille det, så det undgås. Der findes mange forskellige bakterier i denne verden, og de har alle forskellige størrelse, farve og form. De udfald i petriskålene, hvor organismerne er relativt store i forhold til de mindre kolonier, er med høj sandsynlighed svamp. Forskellen mellem en svamp og en bakterie er, at svampes cellevægge indeholder kitin, som er et komplekst kulhydrat, der er opbygget i lange kæder af aminosukkerelementer. De udfald i petriskålene, hvor kolonierne af organismer er mindre, regner vi for at være bakterier.